klokken? Den er 14. Shit, jeg har så længe. Var det hyggeligt med pigerne i går? Hallo? Troels. Hallo? Ja, hallo? Bro, du kan ikke bare låse dig ind på den måde. Hvad laver du? Jeg har en taxa stående dernede. Jeg er på vej til Rom, så jeg tog mig altså lige den frihed. Fordi du er på jeg har vej til Rom? Ja, jeg skal til Rom. Okay. Ja. Men du skal lige ordne de ting, vi snakker om først, ikke? Det er derfor, jeg er her. Ja, ja, godt. Og det er derfor, jeg lige låser mig ind, så vi kan... Hvad er problemet? Hvad er det? Altanen. Hvad er der med den? Den ser der flot Jeg ved ikke, den er ved at falde ned. Jo, det er bare. Der er også nogle andre ting. Jeg har faktisk lavet en liste. Ja, vi lavede også en liste. Der er virkelig mange ting. Fem minutter. Fem minutter. Kan du stoppe i adress? Jo, hvor er det? Den er der stadigvæk. Nu har jeg lige testet den. Jeg lavede lige en test på den. Og altanen er godkendt. Okay. Så, men Troels, det er ikke kun det. Vi har lavet en liste, og der er virkelig mange ting. Jeg skal bare lige tænke. Kan det blive efter Rom? Nej, Troels, vi har haft den her aftale længe, og det kan du godt se. Det er derfor, jeg står her. Ja, men du bliver nødt til... Hvor var det, vi lavede den? Ved du ikke, havde du den ikke? Nu dytter han. Ja. Det er jo lidt... Du skal klare dit job først, ikke? Ja, det har vi. Okay, nu har vi fået den. Okay, altanen. Har vi? Den er godkendt, yes. Radiatoren? Ja. Den larmer. Hvor godt. Det er et godt tegn. Det er rigtig godt. Et godt tegn. Det er det lyder, som om der er nogen, der står og banker nede under hver aften. Det er en radiator, har brug for at trække vejret. Og hvis de er helt stille, så skal vi være nervøse. Så skal vi være rigtig bange. Så det, det er sgu meget godt. Træk vejret, den radiator. Det er jo en bygning. Den lever jo. Okay. Ikke? Det er ikke det. Jamen, vi havde jo også noget andet, ikke? Vi har ikke noget varmt vand i bruseren, nej. Hvad? Vi har ikke noget varmt vand i eller vi har 3 sekunders varmt vand, og så er det et isbad. Det dur ikke, Troels. Selv tak. Men vi har snakket om selv det før. Selv tak. Vinterbadning, det er det nye. Folk december måned, skal, vi går til at have noget varme. Ja. Ud der på Dragør, søbad og vinterbade, det er pisse langt. Derfor har man det lige her. Du vinterbader også? Ja. Eller hvad? I lejligheden hver morgen. Troels, er du ikke sød bare fikse det? Gør et eller andet med det varme vand nede. Jeg kan lige kigge på det, men det er meningen. Bare så I ved det. Det er ikke et tilfælde. Men så du har også koldt vand? Jeg går ned og kigger på det. Okay. Vi har lige nogle flere ting. Du kan ikke gå endnu. Strømmen. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad du lavede sidste gang, da jeg bedte dig om at fikse det, men det er ikke fikst. Nej, det er ikke... Troels, det bliver ved med at gå ud. Det kan godt være, det virker nu. Det er, det er meget svært for mig at fikse noget, der virker nu. Forstår jeg det? Nej, men det bliver ved med at gå ud. Jeg ved ikke, om der er en sikring, der... Vi ses. Nej. Vi har... Nej. Okay, der er 2 ting mere på listen. Ja, vi har 2 ting mere. Godt. Ja. 2 ting til. Yes. Jeg ved ikke, om du sådan har bemærket det, men jeg tror, vores underbo har hunde. Eller en hund. Der er i hvert fald bare... Jeg kan høre noget gø. Og det er ikke kun en gang om ugen, det er hver dag. Det har han også fået hund. Hund? Eller hunde? Det sidste. Hunde? Har men man må slet ikke have hunde. Hvorfor? Du husker ikke hunde i den her opgang. Er der bare fuldt med hunde under os? Vi har lavet det om. Man må gerne have hunde. Vil I have en hund? Nej, man må sgu da ikke have hund. Hvorfor skal ikke have hund? Vi skal ikke have hund. Nej. Jeg går ned og snakker med ham. Nej, vi har lige en sidste ting. Troels, for det første skaff dig med den der hund, fordi at mig er allergisk. Ja, jeg er lidt allergisk. Okay. Så er der en sidste ting, og det er, at de sidste par uger i weekenderne, så virker det til, at der er ret mange fester i den her opgang. Og det lader til... og det lyder som om, at der er lidt mere end 50 mennesker. Og vi gider bare ikke rigtigt, at der er piratfester i opgangen. Men det er da fedt. Nej, det er ikke fedt. Jo, det er da fedt. Prøv at høre, I sidder her 80 år oven i hovedet. Gå nu ned og deltage lidt i dem. Nej. Det er da fedt, I er unge. Vi gider ikke at have en bøde. Gå ud og drik. Nej, få et bøde. Og vi gider heller ikke. Så betaler jeg dem. Er det 200 kroner? Altså, det er jo ligegyldigt. Okay. Pengene er én ting. Men bare det, at de holder sådan en stor fest, det skulle da pisse uansvarligt. Ja, vi skal jo alle sammen leve i den her opgang. Og være her, have det rart. Jamen, de skal da også have lov til at have det sjovt. Det er jo ikke... Det kan de sgu da gøre, når jeg siger, de ikke skal gøre det. Jeg siger, de ikke skal gøre det. Jeg går ned og siger det til dem nu. Og det gør Ja, det gør jeg. Mm. Vi ses!
Ha' det godt. Ses. Ja. Ja, så tager jeg lige en flaske limoncello med til jer. Det kunne I godt trænge til, tror jeg. Ja, ikke? Okay. Er der noget andet, du vil have? Parmesanost? Gorgonzola? Jeg vil bare gerne have noget nyt wifi. Mm. Og det er radiatoren ikke larmer. Det er meget irriterende. Og strømmen. Og det varme vand. Det var hyggeligt. Er du ellers kommet i julestemning? Kom du lidt op? Altså, jeg synes, det er lidt svært, når jeg har det, som jeg har det. Jeg er ked af det. Er det mig, der gør dig ked af det? Jeg føler bare, du er på vej væk. Ja, men jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Jeg skal finde et eller andet, jeg synes er spændende. Noget, der kan gøre mig lidt gladere. Men tror du nogensinde, du finder det? Det bliver jeg jo nødt til. Det vil jeg gerne hjælpe dig med, så. Nej, Emilie. Altså, nej, jeg ved ikke engang, om han kommer. Jeg gør det, fordi der ikke er nogen jer, der gør det, okay? Hej. Hej. Hyggeligt. Ja, jeg skal hilse med Johan. Ja. Ja. Er det lyskæden? Ja, det er den. Hvad tænker du? Jeg kan ikke rigtig nå. Så. Så. Ja, ja. Et eller andet i den stil i hvert fald. Så. Ja, måske. Jeg tænker, fordi døren så... Jeg ved ikke, om man kan lukke døren imens. Det, så må du tage den ned, eller? Er du alene hjemme? Nej, nej. Min søster lige sidder derinde og udspionerer. Altså. Nå. Ja, eller... Hej, det er godt. Ja, jeg tror, de har det lidt for godt næsten. Er du utilfreds? Hvad? Jeg ved, det er bare, om den kommer i klemme i døren. Det er særligt. Ja. Ja. Kommer du til festen i morgen? Ja. Ja. Det gør jeg også. Det var hyggeligt. Jeg aner ikke, hvordan jeg er blevet inviteret, for jeg kender dem ikke rigtigt. Men... Nej, nej. Jeg gik i grundforløbsklasse med dem. Nå, hyggeligt. Ja. Ja. Helt vildt hyggeligt. Nej. Vi skal lige have Maja og Luna med os. Ja, jeg føler lidt næsten, at vi selv skal finde ud af det. Bare fordi, der er virkelig noget, der skal fikses i deres forhold. Jeg vil gerne hjælpe, men det er jo svært, når de ikke gider at snakke. De er ikke tillader hjælp. Jeg så også på Majas snap i går, at hun var ude sammen med nogle piger. Det var ret vildt. Eller det så ret vildt ud. De væltede rundt på en eller anden station. Så. En gamle venner. Ja, det tænker jeg. Ja. Vel, ja. Jeg håber bare ikke, at det er sådan, at hun begynder at hænge meget ud med dem. Nej, nej. Jeg ved ikke, om der er gode, de er for hende. Jeg tror ikke, de er de bedste. Hvem skriver? Det er min søster, som lige vil tjekke ind og spørge, om vi vil kaste hende. Han vil de sidde. Jeg er mest irriterende. Hvad skal du sige? Det er din søster. Deres søster. Er du tilfreds? Ja, det er fint. Er det ikke fint? Jo, vil du tænde den? Jeg vil gerne tænde den, ja. Er det ikke den her? Prøv. Jo. Ja, ja. Det er også lidt svært, når det er lyst, men... Det skal være fint. Værkt. Tak. Men så lidt. Jeg vil heller ikke tage din tid længere, så... Jeg skal ikke noget. Nej. Nej. Det skal jeg heller ikke. Ja. Er du sikker? Ja. Jeg er ikke travlt. Altså, vil du med i? Eller, ved jeg ikke. I haven eller sådan? Hmm? At du behøver ikke? Nej, det vil jeg. Ja. Okay. De finder mig på bunden igen.
jeg kunne så godt ud og rejse. Ej, det var virkelig godt. Hvis du vender til at gym er færdigt, så vi tager ud og rejse længere end to sammen. Sådan en lang rejse. Mm. Det kan jo hovedet noget at planlægge sådan noget. Det er ikke svært. Vi får bare nogen til at gøre det for. Hvordan det? Kender du Kilroy? Nej. Ja. Vi tager så bare ind. Så kan man se, de har noget design din egen rejse. Mm. Jeg har nogle gange siddet herinde bare sådan for sjov og kigget lidt. Så siger man bare, hvor vil jeg gerne flyve fra? København. Ja. Hvornår vil jeg rejse? Jeg siger, den første i 1.21. Det var okay. Bare et eller andet. Hvor vil vi gerne rejse hen? Det vil sige hernede på verdenskortet og sådan noget. Kunne vi ikke tage sådan noget til Asien? Ja. Sydasien og Thailand, Malaysia, Indonesien eller Filippinerne. Strand. Ja, altså en bounty. Rigtig bounty. Okay, vi tager så Thailand ind. Ja. Okay. Så her. Det er egentlig bare det. Og så ordner de sådan noget med fly for os. Og de ordner, altså de kommer med en mulig rød om, hvor vi kan sådan kigge. Se, der er sådan nogle tæpler. Det skulle da fucking nemt. Ja. Men, ja. Vi kunne bare koste ud og surfe. Ja. Ej, vi kunne også tage til en storbyrejse, måske. Ja. Ja, altså. Ej, det er virkelig nice det her. Mm, pas på lyset. Men det er ret fedt, fordi sådan, jeg ved ikke. Du kan ligesom bare få din frihed i, at vi kan rejse hvorhen vi vil. Mm. Men det er også dejligt trygt, fordi at så styrer de ligesom bare alt det praktiske for os. Mm. Det er altså ret genialt. Oh. Kavlak. Har du nogensinde været i Thailand? Nej. Hallo. Mads, du kan ikke bare komme ind på den måde. Nej. Hvorfor kommer I alle sammen bare ind i min lejlighed? Ja, altså, hvad sker der for jer? Jamen, hvem er du først og fremmest? Jeg er Maja. Du ved godt, hvem Maja er. Bor du her eller hvad? Nej, men jeg er bare tit. Hun er min kæreste. Ja. Yes. Det ved du godt. Nå, I er stadig kærester? Ja. Ja. Okay. Ej, du ved jo godt, Luna, vi lige laver de her check-ups hver 14. dag, ikke? Så jeg skal lige høre op til at starte med, er det okay, hun er her, mens vi snakker? Ja. Er du sikker på det? Ja, det er okay, Mads. Ja. Ja. Okay, det er godt. Hvad hedder det? Jamen, vi kan lige starte. Får du spist? Om jeg får spist? Ja. Ja, det gør jeg også. Okay, det er de her til mad. Ja. Okay. Jamen sådan noget som at få børstet tænder og sådan noget. Hvor har du gjort det? Ja, det gør jeg også. Ja. Det gør jeg også, Mads. Okay. Mm. Ja, det er jo vigtigt jo. Ja. Du skal ikke have besøg af Karius og Baxus, vel? Nej. Dem kender du også, gør du ikke? Jo. Jo, okay. Hvad hedder det? Det er bare fordi, jeg snakkede med Katja, at hun sagde, at du ikke var til juleklip i onsdags. Nej. Der var pigeaften. Hvorfor var du ikke det? Det er ikke lige noget, der siger mig noget. Jul siger der ikke noget? Pigeaften siger mig ikke noget. Okay. Ja. Det forstår jeg ikke. Jeg synes bare sådan. Jeg forstår bare ikke, hvorfor kan jeg ikke bare for eksempel blive inviteret til drengenes gameaften? Eller at vi kan lave en gameaften for piger, eller en gameaften for drenge og piger. Okay, jamen gamer du da? Ja. Hvad gamer du? FIFA og Warzone. Ja. Gamer i Warzone? Ja. Hvad rank er I? Hvad siger du? Jeg spurgte om, hvad rank du var. 30. Skulle du være i 30, mand. Spiller du Battle Royale? Ja. Yeah. Plunder? Mm. Bunkers 7, er det ikke noget? Bunkers 7, ja. Men i hvert fald. Mm-hmm. Ja. Lives. Okay. Jeg har hørt, at de andre drenge, ja, de har 100 megabit. Eller 1000 megabit. De har i hvert fald en høj megabit wifi. Ja, det er rigtigt, vi lige har fået installeret noget 1000 megabit til dem, ja. Det er rigtigt, ja. De gamer jo seriøst Counter-Strike, og e-sport er jo blevet en anerkendt sport i Danmark, så vi vil jo gerne hjælpe folk, der du ved, gerne vil noget mere i livet. Hvorfor er det, jeg har, altså hvorfor er det, jeg har dårligere wifi end dem? Nej, jeg vil ikke sige, at den er dårligere. Den er jo den bare, er den er jo stedet efter dit behov. Altså om onsdagen, der er der jo Instagram-aften og Snapchat og det nye TikTok til piger også. Igen, Katja, der har det, og siger du ikke deltager. Står Mads, jeg kunne super godt tænke mig også at få en god router, eller hvad det hedder. Jeg kunne også godt tænke mig en god router, men man kan jo ikke bare få alt det, man altså peger på. Det er jo vigtigt, at vi justerer vores forventninger. 1000 megabit. Ja. Det, please. Det sætter jeg ned på eventuelt. Skal jeg det? Nej, du med? Sætter det på vigtigt. Eventuelt. 1000 megabit. Hvad skal du bruge 1000 til? Hvad ser du? Hvad er det, du laver? Vi spiller. Vi gamer. Ja.
Mm. Gør I? Ja. Ja. Okay. Og gamer-aften vil jeg også gerne med til. For pigerne? Nej. For drengene. Jeg er gæster også til, er det, ikke? Jo. Jeg er gæster, men jeg synes, jeg ser dig mere og mere herude. Kærester er tilladt. Ja. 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 Alle vores kæreste er tilladt til at komme på besøg, ikke? Ja. Ja. Så er vi enige. Mm. Okay. Ja. Jamen, det var... Det tror jeg var det, Luna. Det. Skal vi ikke bare lige sige, at jeg kommer om 14 dage igen, og så... Jo, må jeg også komme med? Ja. Det er fordi, jeg kunne godt tænke mig at komme med til nogle af de der fester, du holder. Hvad er det for nogle fester, du snakker om? Det ved du godt. Nej. Der er nogen, der kalder dem piratfesterne. Piratfester? Ja. Ja. Nå? Jeg har ikke hørt noget om nogen piratfester. Er det ikke din soundbox, de bruger? Min soundbox? Ja. Det er bare drengene snakker lidt om, at det er dig, der sådan holder dem. Okay. Der var rygter om sådan der. Mads, han holder de sygeste fester. Hvad er det? Hos ham. Det har jeg altså også hørt. Og jeg bor her engang. Hvad er det for nogle drenge, der siger det? August og Karl, blandt andet. August og Karl? Ja. Nede fra stuen til venstre? Ja. Ja. Mm-hmm. Snitch. Fostitch. Det ved jeg ikke noget om. Nej. Altså, du drenge siger jo mange ting, det ved du også. Vi kan jo være lidt, eller, ja. Lidt livlige i vores fantasi som unge, ikke? Unge mænd. Mm. Ja. Det er fordi bare mig og Maja, vi har et tilbud. Vi har lidt tænkt over noget. Ja. På lørdag. Ja. Hvis du hjælper med at arrangere det, så giver vi gerne vores lejlighed til en af dine fester. Ja. Vi kunne godt tænke os at være med. Ja, det er jo dig, der holder op med det, ikke? Altså, vi giver en lejlighed. Vi låner en lejlighed ud. Mm-hmm. Vi hoster. Altså, I vil gerne hoste ja. En fest her? Ja. Hvis du arrangerer den, selvfølgelig. Mm. Okay. Mm. Ja. Ja. Fedt. Og du har prøvet det før, ikke? Mm. Kom nu. Du har prøvet at arrangere det. Det er dig, der holdt det lørdags. Ej, jeg har prøvet at arrangere en fest før, så det... Ja, ja, men for nyligt. Ja. For over 50. Ja. Fedt. Så har du styr på det? Ja, det har jeg. Ja, okay, cool. Okay. Mads, jeg har optaget det hele. Så hvis ikke vi får 1000 megabits, i hvert fald ind i morgen, så lover jeg dig for, at den her optagelse, den ender andre steder. Ja. Jamen, du skal selvfølgelig have 1000 megabit, ja. Mm. Hvad laver du senere i dag? Jeg kan være heroppe kl. 2. 14. Fedt. Passer fint. 14. Ja, hvad med, jeg skal sige kl. 1? Jamen, det er bedre. Det er hurtigt, at den her optagelse er væk, ikke? Ja. Mm. Så sletter du lige den der, og så kan I game alt det, I vil. Ja. Super. Og drengeaften også. Drengeaften. Det bliver nu også drengeaften plus Luna og Maja. Juniaften. Ja. Ja. Fedt. Fedt. Jamen, det er godt. Ja. Godt at se. Godt at have Luna og Maja. Vi ses om 14 dage, så. Nej, vi ses klokken 1, jo. Klokken 13. Ja. Kommer du til festen i morgen? Ej, jeg ved sgu ikke lige. Det er ikke lige overskud. Jeg skulle stå og lade, som jeg har det vildt fedt. Så hør om, hvad det andre laver, når jeg er pænt ligeglad. Vi to kunne også bare tage biografen, så. Hvis ikke du gider til fest. Jo, vi kunne godt gøre det en anden dag. Jeg har planer i morgen. Jeg skal mødes med Frida og Mathilde. Vi skal ud. Igen? Mm. Ja. Kan du egentlig godt følge med i skolen, eller hvad gør du? Nej, Luna, det kan jeg ikke. Måske du skulle overveje at tage orlov, så... Du stresser mig. Jeg stresser dig? Ja, du bliver ved med at sige, at jeg skal tage stilling til alt muligt, og jeg gider det ikke. Altså, du bliver nødt til at snakke om det med en eller anden. Og det skal absolut være med dig. Ja, altså, hvem fanden skulle det ellers være? Du burde støtte mig, du bliver kæreste. Undskyld, hvad? Ja, du skal støtte mig. Nej, prøv at høre, jeg gør ikke andet end at sidde i den her lejlighed og vente på, at du beslutter dig for, om du vil slå op med mig eller ej. Vil du bare have, at jeg læner mig tilbage og klapper af dig og siger, fuck, hvor er det godt, Maja, at du prøver at få det bedre ved at smadre alting. Smadre alting? Ja. Jo. Du smadrer alt, hvad du lige har bygget op.
du var startet i skole igen, og du var kommet væk fra pigerne. Du har fået ro i hovedet, og du var stoppet med at ryge. Hvad er det, du prøver at sige? Du har givet op. Så jeg har givet op? Ja, du har givet op. Selv? Du sidder altid her og laver lektier. Har du ikke noget andet at tage dig til? Jeg passer min skole. Hvorfor er det at give op? Fordi det er fucking kedeligt. Du får ikke noget ud af dit liv. Det gør jeg sgu da. Altså, prøv at høre. Maja, man kan ikke bare fuck rundt på den måde, som du gør. Det kan man da godt. Det passer mig helt fint. Men vil du så ikke bare please lade mig få mit fucking kedelige liv i fred, så?